Hej og velkommen til VictorChat.dk. Efter at være logget ind på din brugerprofil første gang, så skal du opsætte systemet. Det kan du gøre ved at trykke på trin 1, 2, 3 og 4, det her store billede. Eller du kan også gøre det ved at gå ind under Kom godt i gang, og så kan du se trinene her, trinvis. Vi tager lige ude på startsiden, så du kan tage den derfra. Som du kan se, så mangler vi altså at oprette en afdeling. Og det kan du gøre ved at trykke på billedet her. Du kan også vælge at så trykke på menuen heroppe, hvor du også kan se de her 4. Eller du kan trykke på de her 2 fanblade her. Vi vil vælge at trykke på trin 1 hernede. Så skal man til højre for de enkelte felter, der kan man læse lidt information om, hvad de enkelte felter de skal udfyldes med. Afdelingsnavnet, det er det navn, som en besøgende vil kunne vælge i chatvinduet på deres side. Vi vælger at kalde det her for support. Afdelings-e-mailen, det er hver evig eneste gang en supporter er offline, så vil en besøgende kunne lægge en offline besked, eller personen vil kunne lægge en callback besked. Og den information, den sendes til den her afdelings-e-mail. Synlig forvalg betyder, at du som besøgende vil kunne se eller ikke kunne se den enkelte afdeling. Nu er det her den første afdeling, som vi laver, og så den kunne vi godt tænke os, at den besøgende kunne vælge ude i chatten. Men har man for eksempel en second line, så ønsker man ikke, at den enkelte, kan det være, men ikke ønsker, at den enkelte besøgende skal kunne vælge den, og så kan man så vælge at sætte den til nej. Vi vælger altså, at den her, den skal man kunne vælge her. Offline beskeder og callback beskeder, der kan man vælge at så slette de her sessioner, som kommer, eller man kan vælge ikke at slette den. Vi vælger ikke at slette den. Har du flere hjemmesider, vil det være en god idé at så sætte det enkelte sprog på chatvinduet. Det vil sige, den startbesked, som bliver vist i chatvinduet, den kan enten være på dansk eller på engelsk. Vi bruger den på dansk side, så vi vælger at gemme den som dansk. Efter at have oprettet en afdeling, så skal du oprette en agent. Det kan du gøre ved enten at trykke herop, eller du kan trykke herop på fanbladet. Vi vælger altså at gå herud og så trykke på Kom godt i gang, så du kan se de enkelte skridt. For hvis du lægger mærke til det, så er vi nu nået til trin 2, det vil sige, at trin 2 er farvet, så vi kan se, at det er det trin, vi er nået til. Og vi vælger at trykke på Opret agent. Agentnavnet er navnet på den enkelte supporter. Det kan man senere hen vælge at vise, eller man kan vælge at lade være med at vise navnet til den besøgende. Men vi vælger, at vi kunne godt tænke os, at den besøgende kunne se det. Agent-e-mailen er den e-mail, som den enkelte agent skal bruge for at logge ind. Det vil sige, at den profil, som du logger ind med her nu, det er din brugerprofil. Det er den, der administrerer, den der styrer alle ting. Men den enkelte agent skal jo kun kunne logge ind på agentpanelet for at kunne sætte sig selv on og offline, så de kan svare eller ikke svare på chats. Så her der skal du skrive en e-mail, så den enkelte agent kan logge ind. Og så skal du skrive adgangskoden, som agenten skal bruge for at få lov til at logge ind. Agentbilledet, der kan man igen vælge, ligesom med navnet, om det er noget, som den besøgende skal kunne se. Og vi vælger bare standardbilledet, men det er sådan set muligt at så uploade et billede, hvis man ønsker at tilpasse den. Nu har vi også fået lavet en agent, og nu skal vi tilføje agenten til afdelingen. Vi vælger igen at gå hen under Kom godt i gang. Man kan også vælge at så trykke hernede, men vi går lige hen under Kom godt i gang, så vi kan se trin 3 er vi nået til. Vi er nødt til at tilknytte den enkelte agent til den enkelte afdeling, og det skyldes, at man på VictorChat kan få lov til at så oprette flere afdelinger og flere agenter. Og det kunne være, at agent Victor skal tilknyttes support og second line, men det kunne også være, at han måske kun skulle tilknyttes support, som han bliver i det her tilfælde.
Og når man har tilknyttet ham, så kan man se herude i højre side, at Victor blev tilknyttet supportafdelingen. Og ønsker man at slette ham igen for den afdeling, så kan man slette den herude. Er der flere afdelinger, så kan man vælge, som jeg før sagde, og så tilknytte ham til flere afdelinger, eller kun til den ene, det bestemmer man selv. Vi vælger lige at gå ud under kom godt i gang. Vi kan se, at vi er nået til sidste step. Sidste trin, trin 4, for at få VictorChat til at virke på din hjemmeside, det er sådan set her nu, og så tilknytte den her nede, HTML-kode, til din hjemmeside. Og det kan du gøre ved at højreklikke, og så kopiere. Og så indsætte den på de enkelte sider, eller du kan indsætte den under din header eller din footer. Hvis du er i tvivl om, hvordan det er, du gør det her, eller du har brug for hjælp, så kontakt os, og så vil vi meget gerne hjælpe dig med opsætningen. Det gør vi selvfølgelig gratis. Man kan sætte sig ned, hvis man har flere afdelinger, så kan man sætte sig ned og så tilknytte koden til den enkelte, altså til alle afdelinger, eller til den enkelte afdeling. Og det er her, hvor at man netop kan, hvis man har en dansk eller en udenlandsk hjemmeside, kan sætte sig ned og så differentiere, hvad der er den enkelte supporter skal kunne, og hvilken afdeling han skal tilknyttes på hvilken hjemmeside.